Klar? Der er blæst. Du ramte den ikke engang. Vi ser ikke engang, hvordan de har det. Ikke skyd. Puha, hva'? Puha. Det er en fugl i søvn. Sådan. Hakker. Jihad. Der fløj lige en fugl der. Op for det træ. Hey, jeg kan høre det inde. Jeg vil derinde. Jeg kan høre. Kan I høre dem der? I can hear it. Ej, så fløj den. Ej, her er mange krybdyr herinde. Det er utroligt med de små dyr. Ej, så er der bare Tour de France derude, mand. Ej, Sofus. Nej. Nej, så skifter kameraet farve til han. Så. Den er bandet. Nej, den tog et lige på shot. Hvad er det for noget, du skyder på? Det er et snegl. Ej, det skal du jo sige til mig. Ja, jeg har sgu på den. Hvad lidt? Den tog et Ej, shot det skal lige lige. på. Jeg kan ikke se. Se. Så du det? Jo, klarede den det? Ja. Prøv igen. Færdig. Den er ikke død. Færdig. Hvis I gider at tage jeres tøj af. Må jeg prøve en ting, Charles? Charles? Jeg har ikke prøvet at skyde dig i hovedet. Nej. Mens du var mennesker på. Nej. Hvorfor ikke? Hvorfor? Nej, det gjorde vi også i går. Du er opfældet. De andre har også blevet skudt i hovedet i går. Eller jeg er i nogen af dem. Vi alle sammen har prøvet det. Det gjorde vi i går. Jo, vi skal jo tæt på, ellers vil vi risikere at ramme dig alle mulige andre steder. Jo. Kom du tættere på. Gør det herfra. Kig sådan her lidt opad. Nej, det skal du have. Jo, kig lidt opad. Sådan her. Okay, er du klar? Ja. De er døde, alle sammen. Jeg tror, det er den der fugl, du skød til at starte med, som der har slaget til de andre. Eller det gør så den Majsen skød, som der har slaget til alle de andre. Hvordan var det egentlig for dig at skyde den fugl? Hvordan har du det i kroppen lige nu, efter du har skudt sådan en lille gråsbud, der intet har gjort dig? Pas du på lavrene. Det er så klamt. Så vil vi se nogle orme danse. Nej. Er du klar? Ormedans. Nej, du ramte jo slet ikke. Jamen, det er lige meget, de danser bare. De danser overhovedet ikke, Sofus. Okay, jeg prøver igen. Du ramte mig lige der, og så kom der lidt snask på mig der. Det var helt vildt klamt. Ormesnas. Den.
Åh, min næse. Er du klar der, Jonas? Starter over med dans. Hvor er der mange? Ja. Det er den største indtil videre, tror jeg. Den er klar. Den lander indeni. Det er helt vildt næste, det der. Okay, den her video, ikke? Den kommer til at hedde Larveflugten. Ja, den kan du. Hvad er det? Helt irriterende at gå med de der på. Så er der med. Kommer de renser rundt? Han må gå så hurtigt. Jeg kan ikke følge med. Prøv at skyde på stødhegnet. Hvorfor ikke? Må man ikke. Må man ikke, nej. Det var så fedt, hvis den ramte stødhegn og fløj over på Sofus, og han fik epileptisk anfald. Men I skal lige være op på hundelortet. Omsider har jeg fundet de to, som der styrer hele Taastrup. Den ene går rundt med en maske, og den anden går rundt med en AK-47. Det er de nye gangster. De kommer fra Roskilde normalt, men de er indtaget Taastrup. Det er ikke det, der filmer, ikke det, der filmer.